For mange asylansøgere herhjemme er det ikke alene rejsen og flugten, der tynger, men også ventetiden på at se familien igen. Men et par syriske mænd fra Aarhus har fundet en måde at bruge ventetiden på at inddrage familien i dansk kultur og sprog, selvom familien er langt herfra. Mændene her skal i dag indkapsle dansk cykelkultur i en video. Er du klar til at lave et film? De er selv flygtninge fra Syrien og er ved at lære om livet i Danmark. It's a good location, I think, of the bike here. Men videoerne er ikke kun for deres egen skyld. Den er nemlig til deres familier, som de venter på at få til Danmark. I make this video for my wife and my daughter Mira, because just to prepare them when they come to Denmark, they know something about this culture and this country. How to say bike in Danish? Det er cykel, okay? De to syriske fædre startede videoprojektet Anna Obaba TV. På dansk betyder det mig og far TV, fordi internetforbindelsen ofte er for dårlig til at skype i Tyrkiet og Libanon, hvor deres familier er nu. Vi skal tale mere om cykler i Danmark, okay? Ja. I videoerne viser de Aarhus frem, præsenterer kulturforskelle og lærer deres familier lidt dansk. I dag er videoen særligt til Abdullah Al-Smails datter Mira. Hej Mira, det her er en cykel. Ja, hej Mira. Arbejdet med videoerne gør ventetiden på familiesammenføring lettere, men giver også forældrerollen et boost, selvom de er langt fra hinanden. It's so good to teach my daughter something and to use myself as a father in her life. Okay, Mira, vi ses. Say hi for Mira. Hej. Cykelturen er i kassen, og nu skal den uploades til Facebook. Projektet er blevet så populært, at de to fædre holder oplæg om det til andre nytilkommende. Abdullah Al-Smails familie kommer til Danmark i næste uge, og det tyder på, at videoerne har gjort datteren Mira helt klar til sit nye liv i Danmark. Hej baba. Jeg savner dig. Wow. Og de to syriske fædre, de arbejder nu på at udvikle det her videoprojekt til en app.